Goddag YouTube, det er mig igen. Ja, så er jeg på vej over til juleaften, så det er jo bare dejligt. Ja, og jeg har min mobil med, så det kan være, at I lige kan se nogle af de gaver, jeg har fået. Men hvis I ikke gør, så får I dem i hvert fald at se i morgen. Det vil jeg love jer. Ja, det lover jeg jer. Og også, I får også lov til at se nogle raketter til nytår. Ja. Så husk at subscribe og like videoen, altså hvis I har lyst. Husk, og hvis I disliker, så må I gerne kommentere, hvorfor I disliker. Ja. Og hvis I liker, så må I gerne skrive, hvad der er godt ved videoen. Og hvis I gerne vil se mere fra mig af, så tryk på subscribe-knappen. Lige dernede. Det vil gøre mig så glad. Fordi, ja. Nu kan jeg høre klokker, der ringer. Der er sgu nok allerede kirke. Men ja, det var i hvert fald det. Vi ses, YouTube.